Denne video er sponsoreret og betalt af Funlight. Skal det være så svært det her? Gider snart ikke at være voksen mere. Nu er det mig, nu er det kun mig, der bestemmer. Kongen i mit eget hus, så må det ikke deklære mig. Nye ting, nyt liv, ny mand, nyt ansvar. Så jeg starter det for life nu, og jeg danser. Mit liv går i slow-mo. Hvad sker der? Hvorfor er alting grønt? Ja! Nej! Og som vi kan se her på billederne, er alt i Danmark blevet rødt. Vi har endnu ikke nogen forklaring på fænomenet, men myndighederne er sat på sagen. Fænomenet startede kl. 13.04. Dette var kort efter, at alt i Danmark blev grønt. Nej! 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 Nej!